alle sammen, velkommen til. Klokken den er 16, eller sådan noget, sådan cirka. Jeg er lige kommet med på skole, det var en lang dag i dag. Jeg skulle faktisk have mødt sent i morges, men jeg tog tidligere afsted, så jeg lige kunne få ordnet nogle ting hen i skolen. Der var lige en lille aflevering, jeg skulle sende afsted, så den kunne jeg lige passende lave i morges. Jeg skal have pakket nogle bestillinger, inden at posthuset lukker, så skal jeg ned med dem. Og så skal jeg tror jeg skal ned og optage et juleklæderafsnit. Så det er på plads til i morgen, så jeg ikke skal tænke på det. Og så ved jeg, at jeg i aften der skal hjem til Mathilde, fordi hun er inviteret på æbleskiver sammen med resten af venneflokken. Så det bliver jo skide hyggeligt. Men velkommen til. Kan I have en pissefed dag. Jeg er lige smuttet med kontoret. Jeg har lige været på posthuset, så skulle jeg lige tjekke post. Der var en masse reklamer. Det er ikke særlig sjovt. Kan I se lyset? Det gynger lidt heroppe. Jeg kom lige til at ramme lidt imod den. Nej. Rookie mistake nummer 1. Bum. Så skulle alt være på plads. Jeg skal lige sidde og fikse et par timers arbejde. Og så vil jeg gerne lige spørge, om I har været inde og se mit julekalenderafsnit fra i går af. Den 1. december. Hvis ikke, så kan I jo hoppe tilbage til videoen før, og så se mig sidde og lave sådan lidt julegøjl, og forhåbentlig får jeg julestemning. Som sagt, hver dag i december, et julekalenderafsnit og en daily vlog. Projekt, 2 videoer om dagen. Det bliver mega fedt. Jeg får rigtig travlt. Jeg får rigtig travlt i forvejen, men tid er der masser af. Det handler bare om prioriteringer. Og så skal det hele nok gå. Jeg vil fikse noget arbejde. Og så skal jeg hjem og spise her om et par timer, tror jeg. Ja? Skide godt. Den er sgu blå, den her. Den her. Den her, ikke? Den bliver kun spist af mine venner, når de er forbi. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor fanden jeg har en slikskål, når jeg ikke selv spiser den. Det er lidt underligt. Men jeg er færdig herinde på kontoret. Jeg vil hoppe hjem og spise. Og så skal vi hygge i aften, som tidligere før. Nævnt før, ved jeg det. Jeg ved ikke lige, om jeg får optaget et juleklæderafsnit i dag, fordi at Jeppe han har mit stativ til kameraet. Jeg lånte min brors i går. Så det ved jeg ikke, om det bliver uden problemer at spørge ham, om jeg må låne det. Så jeg ved ikke, om jeg venter, eller om jeg lige spørger ham, om jeg må låne hans stativ. Så jeg smutter hjem af, så ses vi udenfor i kulden igen. Jeppe og jeg er lige siddet nede i skuret og optaget et juleklæderafsnit. Nu skal vi op til Mathilde og hygge og have det griner og have det nice. Okay. Var det fedt at medvirke i min juleklæder? Det var det. Den kan I se den super akavet den 3. december på min YouTube-kanal. Nu smutter vi ind, og jeg ved ikke, om der var æbleskiver måske. Det kunne da være lækkert. Hallo. Det er også ikke, fordi jeg havde glemt dig. Det var ikke der. Nej, du skal se, jeg har rent faktisk. Hej, Kulle. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg har rent faktisk skrevet. Jeg skal også måske. Hej. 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 Yeah.
Jeg har noget fløjt skæg. Så må jeg skabe den nu, jeg okay. Bliver hjemme. Det er jo lige penge, har du? Ja, der er jo med i tårnet. Fair enough. Ja. Det var det gode. Ja, det er hende, der er tysker. Ja. Vi ses, drenge. Vi ses. Tak for i aften. Selv tak. Det var hyggeligt. Ja, i den nye måde. Flip. Flip? Ja. Vi ses. Hej. Hej. Så jeg kom hjem igen efter en hyggelig aften hjemme hos Mathilde, hvor der var en masse venner. Mega chiller tirsdag aften. Jeg vil redigere nogle af de der julekalender afsnittet til i morgen. Måske den her vlog. Den er klokken er 11, så jeg skal også snart til at tænke på, hvornår jeg skal i seng. Så jeg er rimelig træt i dag. Jeg har været i gang i mange timer. Så jeg vil slutte vloggen af for i dag, og så vil jeg begynde at redigere lidt. Og så ses vi bare igen i morgen alle sammen. Kan I holde jer munter? Hej hej.